Det forstyrrede familien. Der sker et eller andet lige snart, jeg sætter mig væk for at lave en film, så er det allervigtigste i min datters verden at finde ud af, hvor jeg er henne. Så der kommer lige et par afbrud en gang imellem undervejs. Nå, men vi kom, det er stadigvæk, jeg kigger lige igen, det er stadigvæk opgaverne mandag, nu har jeg kaldt det video A og video B. Og så er det dem, der hører til mandag, og så må jeg lave en video C til torsdag. Men til mandag, vi har lige lavet opgaverne herop på side 11, hvor vi atomernes navn, antallet af elektroner i yderste skal, antallet af elektroner i alt og antallet af skaller. Det kunne vi se på det periodiske system. Vi har for eksempel magnesium. Den har atom nummer 12. Det vil sige, at den har 12 elektroner. Den står i anden hovedgruppe, så den har to elektroner i yderste skal. Og så kan vi se, at den står i tredje periode eller tredje række ned, og derfor så har den tre skaller. Så de 12 elektroner er altså fordelt i de tre skaller. Sådan så vi har tre. Nej, for helvede. Undskyld. Så vi har to elektroner i den inderste skal. Vi kan se på vores nummer heroppe, romertal, at vi har to elektroner i den yderste skal. Og så kan vi regne ud, hvor mange har vi så i midten. 12 minus 2, det er 10. Minus 2 mere, det er 8. Så har vi 8 elektroner i den midterste skal. Næste opgave. Der står der S og N og BE. Og igen, så skal I finde ud af atomets navn, elektroner i yderste skal, antallet af elektroner i alt og antallet af skaller. Det vil sige, at på den her, der forventer jeg, at I tegner antallet af skaller på, og så tegner antallet af elektroner ind. Og hvis I synes, det er svært, så skriv til mig. Hov, der var lige en mere, der var også fluer med. Hvis I synes, det er svært, skriv til mig, så laver jeg en film, hvor jeg viser det. God fornøjelse med mandagslektierne.